Ja, så har vi sgu fået vores bunkerlov her. Det var, hvad hedder det, et hul i jorden hernede, og så er der badeværelse hernede. Og hvad altså, det er fint. Det er i hvert fald stort. Og der er mange mykker. Ja, så er det anden dag, og jeg er lige vågnet her. Hvad var hul af i går? Juha, så sejlede rigtig mange kilometer. Det skal jeg huske det. Vi var måske op på 9, 13, ja, 15 kilometer det hele i går. Og på et tidspunkt derude havde, der var så mange bølger, så jeg måtte gå i land. Fik mig at ringe efter en. Mr. Chowell hedder han. Og han kom så på sin motorcykel efter mig der. Men han kunne kun have min ene bagage, så jeg måtte gå 5 kilometer med 25 kilo på ryggen i sand. Så... Og jeg troede sgu, han kom efter mig igen, men så var det blevet højvand, og så kunne han ikke komme. Og så til sidst var den så blevet 8 var den blevet. Og det var bare billedragende mørkt. Jeg gik stadig ud på stranden der, og så fik jeg så ringet til ham igen. Og så sendte han så en dame ud efter mig. Og så skulle jeg gå fra stranden og så op til et eller andet sted, hvor jeg skulle møde hende. Og der var 300 meter gennem højt græs om natten. Der var bare billedragende mørkt. Så det var helt vildt. Nå, men jeg kom da i hvert fald derop. Og fik fundet hende, madame der, og vi... gik så gennem... Vi skulle så gå gennem... Følge noget jungle først, og så skulle vi gå gennem... skulle gå igennem på en strand, hvor vandet, der var vand, man, og så kunne vand til knæene også. Så men vi fandt så over til ham, så stod han så der med sin motorcykel, og så skulle vi så køre 2 kilometer gennem sand. Flere gange, der var vi ved at vælte, man. Og så til sidst, så måtte jeg gå sådan noget i vejen også, men jeg kom så også til sidst her, til det her sted. Ja, og så nu ligger jeg herinde i mit bungalow. Og der er sgu dyr alle steder, men det er geckoer, og jeg har bare gækket hele natten. Kik. Og der er frøer, kan man høre ned under huset. Det er sådan en bungalow på pæle, men jeg vender lige tilbage til den om lidt, så kan I prøve at se, hvordan den ser ud. Det er rimelig stor. Ja, hej. Så er jeg kommet til Kora. Øko Lodge hedder det vist. Og det er bare djungle. Jeg siger dig, det er djungle det her. Men I kan se, det ser sådan her ud. Der bor altså en her ved siden af. Jeg er ikke sikkert vedkommende endnu, men de er til noget yoga. Og ja, jeg er lige ved at ordne lidt af mit grej her. Sådan lige for at se, at det hele er og virker og bliver tørret. Så men jeg kan lige prøve at gå ned og kigge en gang, og så kan I se, hvordan der ser ud. Sådan her ser det bare ud. Det er bare jungle over det hele. Og der er geckoer, og der er træer. Jamen, der er alt muligt her. Det er stort set jungle det hele. Så er der sådan en stor åben plads op, som man kan sidde på. Så det er fedt. Så, men ellers så... Er der jo en 10-12 huser, 20 måske. Jeg har lavet gange igennem junglen her, man kan sådan se ned der. Men det er jungle det her. Man skal have lykke med, når man skal på toilettet her, når man skal det om natten i hvert fald, fordi der er både skorpioner her, og der er fugleedderkopper i stor størrelse. Og ellers er det jo en ø, som
Denne her ende, der er, den er lidt beboet. Der er en landsby med 20 personer. Og så er der det her lugte her. Der er bjørne her. Nogle næsebjørne. Og der er sådan en leopardkatte. Der er vilde hunde. Jeg har set en her, der er lavet til. Og jamen, der er alle mulige slags dyr. Dyngoer, som er en søko, den er ude i vandet. Masser af søgræs er der også. Jeg så desværre ikke nogen, der jeg var her. Sejlede igennem det. Men ellers så er der masser af andre dyr. Der er bæltedyr, og jamen, der er slanger, et hav af slanger. Man prøver at kigge op her engang, der kan I se bladene der vokser på stammerne. Det er lidt vildt, ikke? Jeg kan sige, det er helt vildt, men det er lidt vildt at bo midt i en jungle. Så nu har jeg siddet og kopspændt der, men det er ikke så stort som det på Pippi. Det var ydermed mig stort. Så, men jeg vender tilbage på et tidspunkt. Jeg har det godt 15 km i dag. Og jeg kom der frem, inden det blev mørkt, så det var lækkert. Jeg er her i junglen her på Coral Lodge, Eco Lodge, og det er godt noget, når jeg oplever det. Vi var oppe og spiste op der, der var der sådan en gecko, der stor gecko, der faldt ned på en. Og der er bare helt loftet der, hvor man sidder og spiser og fylder med og kopper alle mulige slags og alle mulige størrelser. Så jo, det er, der sker sgu noget her. Men i morgen der har jeg valgt mig til, eller meldt mig til sådan noget birdwatching. Så jeg skal tidligt op, og vi skal se en masse fugle og vildsvin og hvad hedder det, slanger og jamen, alt muligt skal bare ses der. Så klokken 10 minutter i 7, der starter turen der. Is that the same soap that you had, John? Soap that you gave me? Is that from the kitchen here? No? Oh, it's your soap?